God aften. Så blev det onsdag. Og i dag skal vi lave det her kort her. Jeg giver det lige et par sekunder, eller et par minutter endnu, inden at jeg går i gang. Der var lyd på, så kan vi godt fjerne den. Mit papir, det dækker ikke helt. Der mangler lige et par kanter her. God aften, Helle, og god aften, Hanne. Velkommen til. Hvis det lyder, som om jeg sidder og smasker lidt, så er det, fordi jeg har taget sådan en strepsils. Jeg har stadig lidt ondt i min hals, det er så irriterende. Men sådan er det jo. Jeg giver den lige et par split minutter endnu. Men i mellemtiden kan jeg jo lige vise, hvad det er, vi skal bruge i dag. Jeg har taget en hvid base. Og jeg har en sort. Fordi jeg tænker, at vi skal prøve på begge to. Derudover så har jeg en hvid en, vi skal prøve at farve op. Jo, der er den hvide der. Og så har jeg en lyseblå. Den lyseblå, det er den, jeg også har brugt hertil. Men hvis nu er, man ikke sidder med en lyseblå, så vil jeg godt vise, hvordan man så kan gøre det. Et hvidt stykke papir. Derudover så kan vi også bruge den her til teksten her. Jeg ved ikke, hvor jeg har gjort af den her tekst her, men virker den i hvert fald. Og mit sølv, embossing pulver, det er også væk. Så vi laver det lidt anderledes. Men det gør jo heller ikke noget. Og så har vi så også bare nogle hvide nogle til at skrive felter ind i vores papir her. Derudover tager vi den lige herover. Der har jeg så fundet min hvide embossing med noget sølvglimmer i. Og noget embossing her, der er transparent, men også med glimmer. Jeg tænker, vi kan prøve begge dele, hvis det er det. Jeg har taget noget sølvstoltråd med. Og det er bare helt okay, Hanne. Vi snakkes ved senere. Derudover så har jeg også taget den her frem. Nogle små sequins. Sølvagtige nogen. Det er dem, der bliver kaldt på glas. Fordi der er flere nuancer i dem. Og jeg har fundet noget sølvfolie. Jeg har noget Hickering Smoke Oxide Black og sort. Den der hedder Black Sort. Så har jeg nogle blå. Salty Ocean og Faded Jeans. Og så har jeg mit embossing antistatisk pulver og en embossing sværte. Det er det, vi stort set skal bruge i dag. Jo, og så har jeg også lige taget en hvid spray her. Jeg tænkte, i stedet for noget sølv måske,
når det var, vi bruger det hvide, så kan vi måske lave nogle små snefnug med det hvide her. Derudover så har jeg taget den Distress Resist Spray. Når man sprøjter det på og varmer det, så kan man lægge folie henover. Det vil jeg prøve. Jeg tror også, jeg har gjort det i en film før, men ja. Hej Tina, og velkommen til. Jeg har lige kort fortalt her, hvad det er, vi skal bruge i dag. Nå. Jo, og så har jeg selvfølgelig min gamle varmepistol. Så jeg håber på, at den gider virke i dag. Og hvis du ikke har hørt mig, så siger jeg igen, hej, søde Helle. Nå. Jeg synes bare, vi skal gå i gang med den her. Som sagt har jeg både taget en hvid og en blå frem. Åh, jeg kan lige have den frem her. Sådan der. Jeg tænker, vi først lige laver den på den blå. Og så bagefter laver den på den hvide. Jeg har de her dutter her bag på min... min blæk. Og jeg starter selvfølgelig med den lyseste af dem. Og der kører jeg rundt med. Men jeg lader det her stykke her inde i midten, det lader være lyst. Og nu er det så, at vi bruger det her blæk her. Og vi får simpelthen så beskidte fingre. Så vi tværer det hele ud. Så har jeg taget sådan en nose. Og heromme, der er det der klister der. Den ligger ind mod mig. Sætter lige et par fingre på. Og så føber jeg den her op. Det er rigtig smart. Så er jeg sikker på, at jeg ikke får det der blæk på mine fingre. Nogle gange må man jo gerne være til lidt pænt brug. Så allerede nu kan man begynde at skimte den lyse, der er inde i her. Sådan der. Så sætter vi lige herover. Så tager vi det næste, det er Faded Jeans. Og ja, det var Salty Ocean, jeg lige har brugt nu her. Og den kører vi også rundt i kanterne her. Men ikke helt så langt ind, som jeg gjorde det med den anden. Fordi vi skal have lavet det der kontrast imellem. Det er ligesom da det var, jeg lavede det der nattehimmel engang. For noget tid siden. Det er fuldstændig samme princip, det her. Sådan der. Der er lige kommet en nullerduller ind på. Og så har jeg taget Hickory Smoke. Vi skal også lige have. Den der pude-dimsen der. Fjerner lige den sorte her igen. Sådan der. Og der tager jeg kun lige ud i kanten her og kører lidt ind. Det er ganske lidt, der skal ind her. Og hvorfor jeg gør det, det er simpelthen for at blande den sorte og den grå sammen. Når det er, vi skal have den sorte farve på.
okay, den grå er meget mere tydelig på min computerskærm, kan jeg se. Og her, der gør jeg også i cirkler. Og som I kan høre, så har jeg stadig den der flue der. Jeg ved ikke lige, hvad der sker på den flue. Den har boet hos mig i 14 dage nu. Sådan der. Og så tager vi lige den sorte. Så fjerner jeg lige den her. Og så har jeg taget en stor en. Det er hip som hos, hvad det er, jeg har. Nu har jeg bare brugt den store. Jeg er altid til den sorte her, så... Ja. Og så kører jeg ikke ned sådan her, så jeg får kanter på her. Jeg kører lige ned sådan her. Så jeg bare får en enkelt yderkant sort. Jeg gør den ikke helt sort endnu, fordi jeg skal lige ind og have lavet noget embossing på os. Men det er simpelthen bare for lige at lave en lille kant på den. Ej, nu kommer jeg med sort på. Sådan. Sådan der. Så det vil jeg se den her væg. Og så skal vi lige have tørret det her. Oxidblæk har en tendens til at være meget længe om at tørre. Sofus? Nej, skat. Du skal ikke gø nu, vel? De må gerne være derude. Så derfor tager jeg lige min heatgun her. Og de tørrer engang. Den larmer meget, kan I nok høre. Men jeg tørrer godt og grundigt. Og den her har virkelig sit helt eget liv, skal jeg lige så sige. Så jeg håber, jeg kan blive ved. Sådan der. Så tager jeg noget køkkenrulle. Nu vil jeg godt være sikker på, at al farven den er tør. Så tager den lige her. Og så tørrer lige så forsigtigt herude i siden. Og så lige skal tage den her på igen. Det er simpelthen bare for at være sikker på, at al farven sidder fast. Så jeg ikke tvært ned lige om lidt. Se, det meste af det var tørt. Hov. Sådan der. Sådan der. Så har vi den. Så skal vi bruge vores antistatiske pulver. Nogle har den på en flaske, og nogle har den på en pose. Jeg vil sige, den på en flaske vil jeg anbefale. I bruger for eksempel til teksterne, når det ikke er et så stort område. Men når det er et lille område, så... eller når det er et stort område, så vil jeg bruge den her pude her. Og lille, det når det er det tekster. Men først skal vi jo lige finde vores stempel, hvad vi skal bruge her. Den har jeg helt glemt at vise jer. Jeg bruger den her. Jeg har den her Tonic Studio Craft Kit 11. Hvor det er, jeg bruger de der isfnuk her, eller snifnuk her. Jeg kunne også bruge stjernerne. Men snifnukken, det kunne jeg rigtig godt lide. Og så har jeg fundet sådan en lille blok frem her. Det er fra Paper Mania Deco Art. Den er rigtig god, faktisk. Hej Heidi. Tina skriver, hvilke karton bruger du til at farve på? Det her, det er et lyseblåt karton, jeg har brugt. Det viser det lige her. Men jeg laver den også på hvid om et øjeblik. I tilfælde af, at man ikke har den her blå farve.
Og hvorfor jeg tager blå farve, det er simpelthen for, at så sparer man jo for at skal finde nuancen herinde i. Så derfor har jeg valgt en lyseblå farve. Men jeg tager den på hvid lige om lidt også. Laver vi den bare lige her. Så lægger den sådan cirka midt på her. Sådan her. Så fjerner jeg den lige lidt, imens jeg lige leger med det her. Så dupper jeg bare ned på her. Fy! Det bliver helt røgfyldt herude. Og så tager jeg lige ud her, også på mine fingre. Sådan der. Og den lukker vi så selvfølgelig til igen. Jeg skal lige have fjernet noget af det her pulver her. Det blev lige voldsomt nok. Sådan der. Og de her, de er jo så dejligt nemme at lave, simpelthen. Så det var bare super. Nå, men som sagt, jeg har ikke mere sølv embossingpulver. Jeg har faktisk på fornemmelsen af, at det var det, jeg gav til Heidi, da hun skulle lære at lave noget med embossing. Men så tager jeg min sværte, min embossingsværte. Og jeg dypper simpelthen min stempel ned i. Ja, man kunne også vende den om. Og dyppe den her ovenpå. Det er kun fantasien, der sætter grænser på, hvordan du har tænkt at gøre det. Så lægger jeg den her rundt i kanten her. Så jeg starter ned for neden her. Sådan der. Og så farver jeg lige det først. Jeg tror, vi prøver med den hvide her. Jeg kan lige have mit karton eller mit papir her nede under. Det er altså godt lige at have noget nede under. Når nu det ikke er en stor bøtte, man har. Så hælder jeg bare det her henover. Hælder for meget end for lidt. Vender den lige om, slår stille og roligt på den. Kigger og ser, om der ligger noget ved siden af, og det gør det hernede på noget, kan jeg se. Så der tager jeg bare lige en lille pensel og lige fjerner det. Så det ikke bliver for klumpet at se på. Sådan der. Og bare så godt man nu kan. Man kunne selvfølgelig også bare tage en miniatyrpensel og gøre det inde i dem alle sammen. Men det har jeg ikke overskud til at gøre. Og så skynder vi os selvfølgelig lige at fjerne det her. Hov, jeg lige skulle sætte den her over, så jeg også kan få den ned i. Og det pulver her, jeg bruger her, det er den, der hedder... Ja, Tina. Bare ganske almindelig karton. Det blå karton, det er det, der hedder paper et eller andet. Det er det billige fra Bilka. Den her, den hedder Embossing Puff Twinkie Embossing Glitter WS30R. Og den har sådan en glitter her. En rigtig fed en. Nå, så skal vi lige have varme den her. Det vil sige, at vi skal have den smeltet nu. Jeg ved ikke lige, hvorfor den
ikke rigtig vil zoome. Nå. Men som I så kan se, så ser den jo anderledes ud end det andet kort. Men det er jo fordi, jeg har ikke det der sølv halløj der. Jeg har kun den hvide. Og så skal man passe på med at røre ved det her embossing halløj der, lige så snart at man har fjernet den. Nå, vi gør det ned den anden ende. Vi putter lige det her på, bare lige for en sikkerheds skyld igen. Sådan der. Så tager vi bare den her på. Og så tager vi den sådan her. Trykker vi ned her. Lige lader den sidde et øjeblik. Sådan der. Og igen, vi tager noget papir ned under her. Og igen, hælder jeg for meget ind for lidt. Ja, den bliver fint den her gang. Jeg har et par ledninger hængende op her, så det skal jeg lige passe på med. Sådan der. Sådan der. Husk endelig at lægge låg på hver gang. Så varmer vi også lige den her, eller smelter den her. Så jeg larmer lige. Det er altså ikke lige så flot som det er sølv, men det er okay. Og så skal vi have ud i siderne. Sådan der. Nej, den der er for tæt på, men skib med det. Nu skal vi se her. Vi tager den her. Vi tager lige den anden side med det samme. Og som I kan se, så har jeg ikke taget over det hele. Jeg fjerner lige den her, fordi jeg fik stemplet ind i midten, så jeg gør det bare her i stedet for. Og så putter vi bare embossing pulver på. Og skal man selvfølgelig lige være ops på, at der ikke er hår i. Og en kat, der fælder rigtig meget lige i øjeblikket. Nu vil jeg skifte op til vinterpels. Sådan der. Kan vi lige fjerne det her? Og så når vi laver med den hvide baggrund, så prøver vi at bruge den klare embossing pulver, som jeg også har med. Sådan der, så varmer vi lige den her. Jeg larmer.
Ja. Giver jeg lige den til at blive lidt køligere. Jeg tør lige det her væk her. Sådan der. Og bare se, så er vi ved at have den her. Vi tager så lige den her Salty Ocean igen. Og havde det nu ved den der sølv en der, så har man kunne køre meget let henover. Så jeg ved ikke helt, hvordan det her det tager det. Men lad os prøve. Det har det ikke særlig godt med, kan jeg se. Det skal man ikke gøre. Ikke med den her i hvert fald. Nu er det helt af. Men vi har den i hvert fald sådan her, så man skal ikke bruge mere ink, vil jeg så lige sige. Det er ikke så godt. Så kan vi så vælge at proppe nogle hvide klatter på, eller noget sølv, eller hvad vi nu ellers har tænkt os. Eller så kan vi spraye, hvad hedder det der, resist på, og så få noget folie på. Jeg tænker, at vi skal lige prøve med det hvide her. Jeg ved bare ikke lige, hvordan den helt. Nå, pumpen gider ikke. Den gider ikke. Okay, der kommer meget ud herfra. Så det hurtigt den her i. Så vender vi den lige om. Så der vi bare noget ned her ved siden af. Og så skal jeg lige over have en lille pensel. Og så kan vi lige spraye lidt vandet på det hvide her. Så kan vi lave hvide snefnug i stedet for. Eller hvidt sne, eller hvad det hedder. Jeg synes bare, det tørrer som blot. Der kommer i hvert fald en masse pletter på. Men bare ikke hvide pletter. Jeg prøver lige at proppe noget af det her ved siden af og se, om den så ved det. Og den kommer lidt nu, kan jeg se på min skærm. Åh, det er fint.
og fik et op på min hånd. Godt gået. Sådan der. Så kan vi ikke mere ved den. Så tøjer jeg den lige igen. Så jeg larmer lige et øjeblik. Sådan der. Og så er det så, at vi tager den sorte. Nu er det lige svært at gøre det, som jeg gerne ville have gjort. Det var, at jeg ville have trukket den hen. Så vi tager den bare i yderkanten. Men lægger den lidt mere ned, så vi får lidt mere kant på. Det er lidt øv, at jeg ikke lige havde den der sølv der, så jeg kunne vise det rigtigt. Men vi laver den anden der med. Sådan der. Nuller væk her. Sådan der. Så har vi den. Og den sætter vi så på en sort. Så vi har den sådan her. Så jeg tager lige noget dobbeltklæb med tape her. Og lægger på. Velkommen tilbage, Hanne. Ja, den må du prøve med, Heidi. Det er i hvert fald den, jeg har brugt til det oprindelige kort, som er det her. Det er den, der er sølv. Det er sådan en lille flaske. Men nu er det godt, at vi snart skal på Scrabble-mania, så kan jeg gå ud og købe noget nyt. Sådan der. Det er slet ikke nødvendigt at have så meget tape på. Det var bare lige mig, der sad i min helt egen verden. Nu har jeg ikke nogen værktøjer herovre, så jeg har gjort det sådan, at der hvor jeg filmer, det er kun filmbord. Og så har jeg så mit arbejdsbord i modsat ende af stuen her. Hvor jeg kan holde det lidt adskilt. Fordi hver gang jeg skulle filme, så skulle jeg jo fan med rydde masser op. Sådan der, så sætter vi den her på her. Jeg tror, det passer mig godt der. Jeg vender den op og trykker ned. Jeg vil helst ikke køre hen over alt det her, jo. Sådan der. Og så skal vi have lavet den lille tekst der. Og nu havde jeg ikke den danske tekst, så jeg tænker bare, at vi tager en engelsk. Jeg kan simpelthen ikke komme på, hvor jeg har gjort af den. Og det er noget for Panduro. Det er en, jeg har fået af Mette, der gav mig den sidste gang, jeg sås. Jeg skal lige kigge her. Merry Christmas, bare for en af dem passer altså. Det går den der, den passer perfekt. Super. Sådan der. Good. Jeg lægger dem her over til det andet herovre. Nu har jeg været lidt dum at sidde og skære dem alle sammen ud på forhånd, fordi det havde været smart, at jeg havde det i min
den der stamping bøge der. Nå, nu sætter, vi skal lige bruge det der antistatisk pjat der. Det er vigtigt, så man ikke får fede fedtfinger på. Ens fingre, de danner utrolig meget fedt. Og sætter du dine pølsefinger på, eller små fine fingre, eller hvad du putter på, så kommer der fedt på. Og selvom du lige har været ude og spritte dine fingre af og vaske dine fingre. Se der, det ser jo fint ud. Der er ikke et øje, der tørt her. Så skal vi også lige have prøvet det hvide på her. Og vi skal bruge papiret. Hvor har jeg gjort det? Nå, jeg kan tage et nyt. Sådan her. Og den her gang må jeg nok hellere bruge en pincet. Og der har jeg den her fede pincet fra Hintz's Hobbyverden. Det er, at man trykker lige ned på den. Og så behøver du ikke at trykke, fordi den holder automatisk nu. Det er så fedt. Jo, jeg putter låg på den samme. Det skulle jeg jo ikke gøre. Så. Putter lige låg på her. Og så varmer jeg. På den anden havde jeg så også lagt snifnuk rundt om. Men det gør jeg ikke med den her. Men til gengæld, så kan jeg lige tage lige sværden her og bare lige tage ud i kanterne. Ikke ind på. Endelig ikke ind på teksten. Når man bruger den her sværde i hvert fald. Eller hvad hedder det, embossing. Pulver. Det var lidt ærgerligt. Det skulle jeg jo lige have tjekket op på inden. Så jeg lige havde sagt til Heidi, om jeg lige måtte låne den. Eller spurgt, det havde ikke og sagt, men spurgt. Så har vi lige det, der er lidt mørkere også. Så kunne man selvfølgelig tage den sorte og stemple med snifnuk. Ja, det tror jeg faktisk, vi skal prøve. Lad os prøve det. Så tager vi bare låget her. Det går ikke, gør ikke noget. Så kan den lige være vores alternative måde at gøre tingene på. Jeg kan bare ikke se dyt, hvor jeg sætter det, så jeg sætter den lige på her. Hov. Så ja, bare lige sådan. En lille smule. Sådan der. Der er simpelthen ikke et øje, der er tørt. Så har vi da snifnuk for alle pengene her. Det var jeg lige tog fat i den. Godt, så tager vi nogle puder. Og så klister vi simpelthen den her på. Der. Men vi skal lige have lavet nogle sjove dimser her. Heidi skriver, ja, den har jeg. Og Hanne skriver, oprydning er farligt, så kan man ikke finde sine ting. Det er ikke engang en løgn, Hanne.
Det værste er bare, at jeg giver det væk. Åh, hej, de skriver, selvfølgelig måtte du det. Tak, så. Nå, jeg laver også nogle runde ringe her. Bare nogle stykker. Så tager man lige en tang. Man skal endelig ikke bruge sin saks til det her, fordi så ødelægger man sin sakse. Også selvom det er Tim Holst. Og så tager jeg bare lige ind under her. Og vikler rundt. Bare heroppe. Jeg klipper lige enderne af her der. Her der. Her, skulle jeg bare sige. Sådan der. Dem smider vi lige væk. Lad lige den her blive fremme. Jeg kan snart ikke have dem mere her. Og så vil jeg bare modsat hinanden. Nogle af dem her. Kan man bare prøve at lave dem så runde man nu kan. Jeg er ikke så god til at lave de der runde. Som jeg kan se. Bliver bare sådan her. Sådan der. Dem kører lige igen her. Og så de der ovenpå. Så vi tager lige en stærk lim og lægger det der på. Der kan man bruge sin glossy assen. Man bør være opmærksom på, at den er længe om at tørre. Så hvis man skal bruge kortet nu og her, så skal man ikke bruge den. Jeg har den der hedder Fabric Tag. Og den skummer der lige en del her. Fordi jeg har haft den på hovedet. Det er lidt irriterende. Skulle jeg have gjort. Og den her, den tørrer rimelig hurtigt. Sådan der. Skal vi se. Åh, vi kan godt nå at lave et kort mere. Sådan der. Og så putter vi lige et par puder på den der. De kan lige nok ikke ligge der. Det er klart. Nå, så må vi prøve min nye saks fra Tonic Studio. Åh, den var god. Klippet lige over dut. Den var lækker. Jeg har jo lige lavet en film med udpakning med min Tonic Studio. Der var mange lækre ting i den her gang. Blandt andet en saks og en lim og tråd og flere af de der sequins. Sådan der. Vi kan jo prøve at tage de nye her. Det er de nye. Nej, det gør vi ikke. Vi tager den her, som vi har aftalt til at starte med her. Og der skal vi så have nogle små klatter på. Så tager jeg bare min bogbinder lige. Lægger jeg en lille klat her, hvis jeg ellers kan få noget ud. Kom ud. Det ved den her bare ikke. Det er også den, jeg havde problemer med sidst, kan jeg huske. Jeg tager lige den lille her. Den burde kunne gøre det. Kom så. Yes, der kom noget. Så putter jeg en i hver hjørne her. Sådan der. Der vil ikke. Så må vi lige tage fingrene her. Men det pæneste, det er altså at bruge sølv. Embossing. Det synes jeg i hvert fald. Altså, den er jo pæn nok, den her. Det er da slet ikke det. Jeg synes bare, det giver noget helt specielt, når det er sølvembossing, man bruger.
Så. Sådan der. Så kan den lige ligge og tørre, imens jeg lige laver en til med det hvide karton, hvis nu man ikke har noget af det blå. Kan lige se, jeg kan lægge den her op. Men først, så skal vi da lige sige skål i kaffe her. Inden den bliver alt for kold. Sådan der. Vi rydder lige væk af vejen her. Sådan der. Så er der plads til at lave et nyt kort. Så nu tager vi så det hvide. Det er ganske almindeligt glat hvidt karton. Nu skal jeg lige være sikker på. Jo, det er den. Og til den, der tager jeg så en hvid base. Sådan der. Og så laver vi selvfølgelig et skrivefelt indeni. Så vi starter selvfølgelig med den allerlyseste, vi har. Og nu har jeg ikke taget så mange frem, så vi bruger bare dem, vi har her. Så det, jeg gør, det er, at jeg starter med den her inde i midten. Og så kører jeg den ud af. Hov, vi skal lige have den her på. Husk, det er sådan en post-it. Der, hvor klisteren er, der sætter jeg lige tre fingre, og så vipper den her op af. Sådan der. Og det er jo bare at give farve. Det er lige meget, hvordan man gør det. Bare det får noget farve. Sådan der. Så tager vi den næste. Den kører vi ud fra kanten af og ind mod midten, men ikke helt ind. Hvis man er i tvivl om, hvor meget man vil have dem ind, så kan du altid lægge den her op, hvis det er det. Men det er jo op til en selv, hvordan man gerne vil have det. Man kan jo lave nattehelmen på millioner af måder jo. Man kan også gøre det med noget lilla, der er gult inde i midten, hvis man har lyst til det. Jeg tror, vi holder os til her. Og så tager vi så den næste. Men den her gang tager jeg ikke den grå, der tager jeg så bare den sorte. Fordi så kører vi lidt længere ind her, men kun med et hjørne. Og det var lidt det, jeg havde håbet på, jeg kunne gøre med den anden. Men det kan man simpelthen ikke. Fordi det ligger for meget i... Det er som om, det ligger sådan nogle små stenagtigt. Så... Jeg vil lige være der. Jeg undskylder, at jeg sådan trækker vejret så hårdt en gang imellem. Så. Den skal vi selvfølgelig også lige have tørret. Så svært den ikke ryger ud over det hele. Så jeg larmer lige.
Hanne skriver, det glemte jeg at lave, inden jeg satte mig. Hvad er det, Hanne, du glemte at lave? Nu tør vi lige efter med et stykke papir. Jeg tager lige den her på. Bare sådan, så vi er sikre på, at det er tørt. Og at vi ikke får det ud over det hele her. Sådan der. Super. Og så skal vi lige have gjort den her ren. Jeg har en måde, så jeg skal lægge den lige her i siden af. Det var kaffen, du havde glemt at lave. Det er altså ikke godt, Hanne. Du må ud og have lavet dig noget kaffe. Kaffe kan man ikke undvære. Og I kan tro, jeg glæder mig til på lørdag, når det er, at vi skal være sammen igen. Det er sådan, at jeg, der måske ikke ved det, det er, at jeg har jo haft undervisning i at lave en junk journal. Og vi blev ikke færdige med den, så vi blev enige om, at vi skulle lave en hyggedag. Og så skulle jeg vise videre, hvordan man så kunne lave det. Så vi har lavet det som en sådan rigtig hygge-hygge-nyggedag. Og det glæder jeg mig til. Og så har jeg også fået en masse lækker papir frem, også som de kan få. Så det er super duper duper godt. Nå, vi tager den her. Nu finder vi lige tingene frem først. Den her gang vil jeg godt have folie på. Vi tager den der, der er gennemsigtig, men sådan noget glimmer, glimmer, shimmer. Og det lægger sig helt glat ovenpå. I forhold til den anden her. Så det er rigtig godt. Og vi har sølvet, vi har det hele her. Hvad er det hele inden for rækkevidde? Super. Og nu skal vi prøve den her. Ikke den. Hvor blev den af? Ja, blev den af. Den her skal vi lige prøve også. Men vi starter med at embosse. Og det gør vi selvfølgelig med vores nifnuk. Nu piller jeg lige den der, jeg lægger den ned. Det virkede meget godt sidst. Okay, nu er den her også helt ny. Sådan der. Jeg tager den her og gør klar. Og så starter vi ned for neden her. Lige holder lidt nede. Jeg ved ikke, om jeg er ude for skærmen, men ellers så skal jeg nok lige rykke den ind igen. Sådan der. Jo, jeg kommer ude for skærmen, kan jeg se. Jeg beklager. Ej, vi glemte at bruge det antistatiske. Og lad os håbe på, at det ikke ligger ud over det hele om lidt. Kryds fingre. Så det er godt, det er tørret. Det gør det. Øv. Nå, det gør ikke så meget. Det er bare sådan nogle små, der ligger her. Det betyder ikke, det er helt vildt. Og fordi det er jo gennemsigtigt. Så kunne jeg måske lade være med at bruge folien. Nu må vi lige se, hvad det bliver til. Sådan der. Heidi skriver, det glæder jeg mig også til. Og Hanne skriver, det gør jeg også. Har klippet og klippet. Og hvor fedt. Dejligt. Det bliver så spændende. Så må vi se, om Pia, hun også er lige så spændt og det hele. Nå, jeg larmer. Men det tror jeg, det bestemt, hun er.
ved jeg ikke, om I kan se det, men jeg kan godt se det. Der er sådan nogle små, fine bling-bling her. Kan I se dem? Nå, jeg fortsætter lige hele vejen rundt her. Den her gang kører jeg bare det hele på her. Sådan der. Vi tager lige det næste også. Sådan der. Vi lukker lige her til. Og så tager jeg lige en pincet og sætter på der, hvor det er, vi har embosset. Så. Sådan der, og vi tager vores pulver her. Og vi tager lige den store pensel her. Der sidder kun en par enkelte små herinde i midten. Det gør ikke noget. Så tager jeg den her væk. Jeg har også embossingpulver helt nede af mig selv. Det er sørme godt gået. Det er nok, når jeg gør sådan der. Sådan der. Og så larmer jeg igen. Og når det smelter, så kan man se, at den bliver sådan helt, det er helt gennemsigtigt. Det ser da super godt ud. Gør det ikke det? Jeg synes, det er flot. Det gør faktisk ikke noget, det ikke er sølv. Det er faktisk rigtig flot, fordi i den her, der er også noget shimmer-shimmer i. Sådan noget rødt, blå, lilla, gul, grøn, violet. Hvad man ellers kan få i dem her. Så det blev rigtig godt faktisk alligevel. Sådan der. Så skal vi også lige have lavet nogle runde ringe med dem her. Måske skulle jeg bare have taget et eller andet, der var rundt og kørt den rundt om, i stedet for mine fingre. Men det gør jeg ikke. Han skriver, så er du julebæltet. Ja, det er ikke engang det, jeg så mig. Og Heidi skriver, jo, det er flot. Det var godt. Og der kan man også se den der nuance, den har fået inde i midten, på grund af, at det var et hvidt karton. Men der er så mange måder at gøre tingene på, så
Ja, man kan gøre det lige sådan, som man selv har lyst til det. Jeg tror, den her skal være hele vejen rundt, den her. Noget eller en blomst. Det kunne også være, at man skulle lege med nylonstrømper en dag og lave blomster. Det kan jeg huske, det gjorde jeg meget, da jeg var barn. Ikke med min mor, men jeg gik i sådan en fritidsklub, der lavede vi sådan noget. Det var rigtig hyggeligt. Nå, skulle vi ikke lige prøve at se, om vi kunne bruge noget af den her? Så jeg prøver lige at sprøjte ned på den her først, for lige at se. Jeg har brugt den før, kan jeg mærke. Det er så længe siden, at den er brugt, så den vil heller ikke. Okay, så er det bare mig, der ikke har kræfter til det. Nej. Nå, når man køber sådan noget, så skal man altså bruge det. Man skal ikke bare lade det stå. Nej, den vil ikke. Hvad kan vi så gøre? Ja, så har jeg fået sådan en mist her i dag. Den ved jeg ikke lige, hvordan den fungerer. Lad os lige prøve. Nej, så går den op. Jeg prøver lige her på først. Den var sølv. Hold da op. Det var meget sølv. Det tror jeg ikke, vi gør. Nej. Og så husk endelig at tørre ind i... ind i dysen der, når der ikke har brugt den. Okay, det var så lige sølv nok. Jamen, så gør vi bare noget andet. Så gør vi bare sådan her, vi putter noget på. Fordi så skal I bare se tricks. Heller vil det bare lige hen over her. Jeg skal ikke lige lukke det nu. Jeg lige skal prøve at stikke en nål ind i den. Jeg har ikke sådan nogle små nålhejde. Jo, det har jeg. Jeg kan lige prøve dem lidt. Sådan der. Nu ligger det ud over det hele, så skal jeg bare se. Bare sådan et lille fint lag. Det ligger henover. Og så for ikke at puste det hele væk, så gør vi det nedenunder. Vi varmer nedenunder. Jeg larmer. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I nok ikke. Den er lidt stor, den her maskine her. Men i hvert fald, jeg gør bare sådan her nedenunder, bare sådan, så den er oprejst. Så sidder det på allerede. Så er der ikke noget af det, der er blæst af. Kun en lille smule. Kun en lille smule rød af. Sådan der. Så jeg lige skulle prøve at stikke en nål igennem den her. Hvad skal det lige her... Den på her. Det er ikke så langt den man kunne. Nej, det hjælper stadigvæk ikke. Det er selve i den der tryk ned noget der. Jeg ikke jeg kan ikke trykke ordentligt ned på den. Nej. Det vil den ikke.
Jeg kunne jo selvfølgelig også bare gøre sådan her. Og klaske det lidt ud over det hele her. Jeg var bange for resultatet. Kender I det? Og det kan vi godt. Jeg var også på fingrene. Det er godt nok noget fedtet snask, det her. Og så kan vi lige tage den her, så bare lige køre på kanten her, sådan rundt omkring. Sådan der. Undskyld, hvis jeg kommer ud af kameraet her. Sådan der. Er der ikke noget om, så skal det lige ligge lidt eller sådan noget. Nå, vi kan da lige tage en tår kaffe igen. Skål i kaffe. Det skal lige klare op. Nå, vi kan lige lade den her ligge herovre. Fordi vi skal jo også lige have lavet en tekst. Og nu har jeg ikke skåret en hvid tekst, så det gør vi lige hurtigt. Jeg har lige min... Den der vender vi lige om her. Sådan der. Så siger vi 2,5 centimeter. Og så siger jeg 6 centimeter. Og den her gang, der farvelægger jeg den selvfølgelig først, fordi den er helt hvid. Han er skål, skriver. Karin skriver... Det bliver flot. Tusind tak, Karin. Nå, så tager vi den her lille hvide her. Og så starter vi igen med den lyseblå. Og det er den, der hedder Salty Ocean. Vi tager lige den her på fingrene igen, så vi ikke får de der snask på fingrene. Og så kører vi det bare rundt sådan her. Sådan der. Mere behøver der ikke. Vi tager den næste i rækken. Den hedder Faded Jeans. Den tager vi kun i kanten her. Sådan der. Så også på den anden side. Sådan der. Sådan, så det har et match med det, som vi lige har lavet før. Og så tager vi den her væk. Så tager vi den sorte her. Og laver kanter. Sådan der. Sådan der. Og så finder vi lige teksten der igen. Den havde vi sat på her. Og igen, man kan sagtens putte de der henover. Hvad hedder de? Snefnuk. Men jeg vælger at gøre det anderledes. Jeg kan godt lide at være anderledes. Merete skriver, god aften, så fik jeg puttet børnene. Det holdt hårdt i aften. God aften, Merete. Det var godt, at de... Jeg lige kom i putkassen, så du også lige kunne få lidt tid at kigge her. Det er dejligt, og velkommen til. Nå, vi tager den her. Nej, det gør vi ikke endnu. Vi tager lige den her først. Lige putter på.
Og så lægger vi den her på i midten. Undskyld, mit hoved kommer lige ind. Sådan der. Og der står så Merry Christmas. Okay, jeg fik den så ikke helt i midten alligevel. Nu tror jeg lige, jeg var smart der. Jeg var vist lidt smart i en fart der. Nå, vi tager det gennemsigtige igen her. Nej, det gør vi ikke, fordi så kan vi ikke se det. Vi skulle have taget den sorte. Vi tager den hvide. Har jeg ikke en anden hvid egentlig? Jo, det har jeg. Jeg har sådan en meget, meget fin hvid. Jeg tror lige, vi tager her lige ned i bøtten her. Det var min clear. Det skulle ikke være. Den her, den hedder en Seaform White, og det er for Rangers, eller Ranger. Og den hedder EPJ00358. Og den ser sådan her ud. Vi skal lige have fat på pincetten her. Sådan der. Og vil jeg gerne have en skepige. Ja tak, den var der. Den bliver så flot, den her. Og vi putter lige låg på igen. Det var nok længe siden, at jeg lavede noget med embossing. Hold da op. Og jeg larmer lige, som I nok kan høre. Godt nok ikke så godt, som jeg havde håbet. Men sådan er det. Man kan sgu ikke vinde hver gang, vel? Nå. Hvordan ser det ud her? Den ser god nok ud. Så kan vi godt begynde at lege med den også. Godt. Når den så er sådan, er blevet klar i det, i de der pletter der, og hvad det er, vi ellers har gjort. Så tager vi vores folie. Det her, der har jeg så taget en sølv. Der er nogle små stykker tilbage. Så lægger jeg min folie henover, sådan, så det dækker hele kortet her. Sådan der. Og så larmer jeg, og jeg skal lige have noget, og vi kan tage den her. Fordi så skal vi ind og have varmet det op. Men pas på, den bliver rigtig, rigtig, rigtig varm. Så tag noget, som der kan holde til det. Jeg larmer. Og det er så i stedet for at have en lamineringsmaskine eller den dyre mink. Så kan det gøres her. Jeg har brugt den her, der hedder Distress Resins Spray. Men jeg kunne ikke få den til at spraye, så jeg løftede den bare ud, og så klatter jeg bare på. Så tager jeg bare lige mit stykke her og lige knider lidt her. Og lad os så håbe på, at det sidder der, hvor det skal gøre, og det gør det. Se så, alle de steder, hvor jeg har været, der ligger det fint nu. Det ser super godt ud. Og nu kan jeg se, at jeg har ikke været heroppe. Så jeg putter den lige på her igen.
Jeg kan lige på sådan her. Kan vi lige se, det er oppe i kanten her. Og så varmer jeg den lige derop. Sådan gør vi også her ned i den anden ende. Undskyld, jeg lige kommer ud af skærmen her. Men det er jo så et lidt mere avanceret kort, end forhold til det andet, det var. Lad nu være med at smide den her ud, fordi der er huller i. Man kan altså godt bruge det igen. Der er masser af folie tilbage i den her. Det er jo noget dyrt noget i forvejen, så man kan lige så godt spare, hvor man kan. Prøver lige at blande ned på plads her. Sådan der. Og de her små stykker, jeg også havde liggende. Sådan der. Så kan vi gøre kortet færdigt. Og det går, at vi skulle lægge den der. Så tager vi vores basekort. Og det var så vidt den her gang. Man kan lige gøre det, hvis man har lyst til at lige tage kanterne med den sorte igen, hvis man har lyst til det. Men det er ikke nødvendigt. Vi skal have noget dobbeltklæbende tag på. Sådan der. Kan I høre min skønne flue, som er der igen? Den er godt nok ved at gå op på naverne. Hvor jeg går, der går den hen, eller der flyver den med mig. Det er så irriterende. Om jeg så skal på WC eller i seng, så er den der. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg gør med den der flue der. Min kat gider den ikke, og min hund synes ikke, at den er sjov at lege med. Så ja. Hanne skriver, at jeg har en maskine til folieteknik. Kan kortet køres igennem den? Det kan den godt. Men du skal bare være opmærksom på, at din embossing, den kan måske godt drille lidt. Fordi den bliver jo varmet op igen, jo. Så det, jeg vil anbefale, det er, at du putter den igennem maskinen først, og så embosser du bagefter. Jeg har nemlig også maskinen, og jeg synes også, det er nemmest at gøre det med maskinen, men der er jo nogen, der ikke har den, så jeg tænker, at det var en meget god måde at lige vise, hvordan man ellers kan få det. Sådan, så sidder den fast der. Så skal vi også have den her siddende fast, med den her ovenpå. Så dem det der, det går nok ikke særlig pænt, hva'? Vi kan ikke lige stille den her på. Den der metalbag her. Der kan man selv bestemme, hvor man vil have den henne. Jeg putter den bare nogenlunde midt på kortet. Bare en god klat lim på. Og igen, man kan bruge Glossy Essence. Men vær opmærksom på, den tager altså lidt længere tid og at tørre. Hvor den her, den er rimelig hurtig til at tørre. Vi tager også puder på den der. Så er det det hele her. Og som sagt tidligere, der lagde jeg en film op med min månedspakke fra Tonic Studio. Der var saksen her i, og den er rigtig fed faktisk. Jeg tror, jeg skal lave en kanal, der hedder Fluen.
Så må vi se, hvor mange følger jeg får på den. Åh, ja. Sådan der. Så har vi også et kort her. Så nu har vi 2 kort. Så, vi skal da lige. Skal vi prøve at tage nogle af de her gennemsigtige på her, så? Nej. Det skal være de der sølv. Som også bliver kaldt for glas. Det er sådan en billig en, jeg havde købt på et tidspunkt i Netto, tror jeg, det var. Nå, jeg tager bare mit bogbinder lige. Og laver et par klatter. Hvis den ellers vil. Kom så. Bliver den fin, og jeg tager flus, så må du godt gå i seng. Godnat. Jeg tror ikke, den lyster. Hvis den gør, så glor jeg. Hvis den lige kommer af sin seng. Ej, det bliver godt nok, det er tegnefilmsagtigt. Så er de også på det her. Og sådan kom de så til at se ud. Og sådan var den oprindelige med sølv. Det var det. Solvej skriver, hvor kan man købe bogbinderlim henne? Det kan du gøre hos hvad er det nu, de hedder? Hobbitik. Og han skriver, har aldrig rigtig set, hvad paljetterne kan bruges til. Jo, de kan bruges sådan her. De kan også bruges på nogle tags, eller alt muligt kan man bruge det på. Jeg synes da, jeg har brugt det tit. Du kan også bruge det inde i et checkerkort hernede. Marie skriver, hvad er det for et stempel, du har brugt? Det er godt nok flot. Ej, undskyld, jeg spørger så meget. Det skal du ikke spørge, eller undskyld for, fordi spørger man ikke, så får man heller ikke noget svar. Jeg har den her månedspakke her, der hedder 11 for Tony Craft Kit. Og den hører så ind i her. Der følger også en... Jeg vil lige have frem her. En stjerneudgave også, så der både er snefnuk og stjerner. Og så er der så en masse dejes her. Og det er jo den her deje her, jeg brugte her for noget tid siden, da jeg lavede, var det et coverpull-up kort faktisk. Men det er Tonic Studio, og det er limited edition, det vil sige, at det laves ikke som en masse produktion, men kun til månedspakkerne. Og jeg kan godt anbefale månedspakkerne. Fordi man giver et sted mellem 300 og 340 kroner. Alt afhængig af, hvordan kursen den ligger. Og der får man altså rigtig, rigtig mange lækre ting med. Marie skriver, at de er rigtig flotte. Marie skriver, snefnugne. Ja, det er også snefnugne. Ja. Og Hanne skriver, tak. Det var da så lidt.
Har I ellers nogle spørgsmål, så bare fyr af. Vi kan da lige give den ind til klokken halv her. Marie skriver, hold da op, den er flot. Det kan jeg nok ikke købe endnu. Har du et link til der? Ja, hvis du går ind på YouTube-kanalen, der hedder Palscrap, og kigger på udpakningen af månedspakken for den her gang her, den hedder 26, der har jeg sat et link ned under filmen. Lige ind til de der månedspakker. Og Hanne skriver meget flotte kort. Tusind tak, Hanne. Så nu har vi der et par små julekort. Hvordan synes I ellers, selve optagelsen har været med at filme? Jeg har nemlig taget en gammel telefon i brug til at filme med, så jeg hele tiden har min almindelige telefon ved siden af. Heidi skriver, det har været godt nok. Super. Solvej skriver, flot et kort og god optagelse. Tusind tak, Solvej. Og Hanne skriver, det er rigtig godt. Jamen, så er det jo bare sådan, det er. Så kører vi da bare med min gamle telefon. Dun, dun, dun. Og Solvej, hvis nu er, at du ikke får købt noget bogbinderlim, så har jeg nogle små flasker, jeg kan fylde noget bogbinderlin op i. Og så kan jeg tage dem med der til Scrapmania. For en lille billig penge. Hvis du er interesseret i det, så kan jeg godt gøre sådan. Nå, jeg vil begynde at rydde op her. Men I skal da i hvert fald have tusind tak for i aften. Det har været super hyggeligt. Og det er dejligt, at I har spurgt så meget. Det gør jo også bare, at jeg skal også have udvidet mine tanker. Det er dejligt. Merete skriver, har du en plan for næste live? Bare hvis jeg kan nå at have hjemme til den. Den næste live, det er, jeg skal lige finde kortet. Det er et sort kort også. Hvad fanden har jeg gjort af den? 2 sekunder. Jeg skal lige over og kigge på det andet kort. Eller bord. Helena her. Det er det her kort her, vi laver. Det er sådan et zigzag kort. Og så laver jeg også et, hvor det er grøn baggrund med et juletræ inde i midten med samme måde at lave det her på, altså med at farvelægge baggrunden. Ligesom man også gør her. Så ja. Det er den, jeg laver næste gang. Der laver jeg også bare hvid karton, og så farver jeg den her op. Og jeg mener, jeg har brugt akvarel. Det har jeg også. Jeg har brugt akvarelpapir på den her. Og så en lille banner. Og så, hvis det er, du vil lave den som sådan der, og så... Ja. Solvej skriver...
Og kan I overhovedet se, hvad det er, jeg viser? Og sværte, det er bare den sorte og en hvid. Det er den sorte her. Det er Distress Oxide Black Soot. Og den hvide er, skal jeg vise dig. Enten kan du bruge den her Colorbox Mini Frost White, eller den her for Versa Magic, der hedder Cloud White. En af de to kan du bruge det til. Okay, Solvej, super. Så tager jeg nogle stykker med. Du må lige skrive en privat besked med, hvor mange du kan bruge. Så tager jeg det med til dig. Og Heidi skriver, tak for i aften. Marie skriver, det med sværten. Og Hanne skriver, wow. Og Karin skriver, ser godt ud. Tusind tak. Og nu vil jeg altså til at slutte af. Med mindre I lige har bare spørgsmål mere, så fyr endelig løs, imens jeg lige sidder her og prøver at rydde op. Jeg bliver snart idiot af den flue der. Det er da helt vildt. Den driller bare. Marie skriver, det vil jeg glæde mig til. Og Solvej skriver, tak for i aften. Jeg skriver en privat besked. Tusind tak. Kan I nu have en rigtig dejlig aften? Og I må passe på hinanden og på jer selv. Man ved lige pludselig ikke, hvor lang tid man har tilbage. Så pas godt på hinanden og på jer selv i hvert fald. Og jeg kommer på igen næste onsdag, hvor det er, jeg så laver de andre kort. Så ja, vi ses. Hej hej.